Rejs dig bare, Basse. Okay, hør efter. Så skal vi i gang med resultaterne for dagens konkurrence. Og det kommer til at foregå på den måde, at vi tager et hold ad gangen. Og så starter vi med at høre kampråbet, fordi den sidste konkurrence, det består i, at vi skal høre kampråbet, og det er et ordentligt kampråb. Så de sidste point, de kan altså erhverves nu her. Så vi starter med hold 1. Deres kampråb vil vi gerne lige høre. Og vi samles, og hvad I gør, det må I selv lige bestemme. I skal rejse jer op. I skal i hvert fald rejse jer op til minimum, om vi så samler eller hvad I gør, det finder I ud af. Men hold lidt, I må godt gå i gang. Jeg kan ikke huske. Så må jeg høre op med kameraet. Okay. Hvor Helle? Var der ikke med os? Jo, her er et kammeråd. Helle var der nogen.